Clara bryder bandene med sin far. Det familiære miljøet falder fra hverandre. Hver person starter en indre cirkel af smerte og distance. Clara huskede fortsat lyden af glas, som knuste. Det var som om de fortsat splintret ind i hende, selv efter så lang tid. Den dagen var himlen overskyet, som om den allerede vidste, hvad som skulle komme. Huset var kvarvendt, og stilheden før stormen havde vægt. Hvert skridt lød ud som en forvarsel. Du kom sent. Igen, sagde Ingrid lavt, øjnene låst på døren. Erik slængte nøglerne på bordet, et tørt automatiske gæst. Han svarede ikke. Han havde trætheden tegnet i ansigtet, men det var også en voksende foragt, som Clara først senere begyndte at forstå. Hun og Henrik var på trappen mellem stueetagen og første etage, usynlige vidner til en gammel krig. Dette var ikke den første uoverensstemmelsen, men det ville blive den sidste. Jeg har ikke mere energi til dette, Ingrid. Nok er nok. Nok bestemmer du når det er nok. Hun stemme steg, og med den ændrede atmosfæren i rummet sæk. Clara følte magen snuse. Henrik stille stirrede på dem, som om han prøvede at forsvinde. Hvorfor siger du ikke bare, at du har nogen andre? Hvorfor sparer du mig ikke? Hvorfor sparer du dem ikke? Ingrid pegte med hakken mod trappen. Erik nølte. Venstre hånd kløede hakken. En nervøs tik. En vane fra nogen, som ønskede at kontrollere nervøsiteten. Dette er mellem os to. Ikke involver dem. De er allerede involveret, Erik. Tror du ikke, de hører alt? At de føler, hvad som sker herinde? Stilheden, du etterlader dig i hele huset. Clara følte en impuls til at råbe. Til at bede dem om at stoppe. Men hun bevægede sig ikke. Hverken hun eller Henrik. Det var som at se på et tog, som løber af skinnene. En uundgåelig tragedie. Jeg drar ud af huset, sagde han til slut. Det var som om hele huset skalv ved disse ordene. Clara holdt pusten. Henrik lukkede øjnene. Vil du virkelig forlade alt sådan her? Spurgte Ingrid med uvidenhed i stemmen. Vil du forlade din datter og søn med denne byrden? De er tenåringer, Ingrid. De vil forstå. Clara forstod ikke. Hverken da eller senere. Hun følte bakken give etter under fødderne. Verden, som allerede var ustabil, blev til ruiner. Forstå, sagde Clara til slut. Hendes stemme var stærkere, end hun havde forestillet sig. Tror du, vi kommer til at forstå det? Erik snudede sig rundt overrasket. Clara gik ned trinene, som om hun krydsede en usynlig grænse. En grænse mellem det at være datter og det, hun var i færd med at blive. Du kommer ikke til at gå ud herfra og lade det, som om dette er normalt. Som om vi skal fortsætte livet vort, som om ingenting har sket. Clara, ikke kald mig sådan. Ikke med den stemmen. Du har aldrig virkelig hørt på os. Eriks ansigt blev hardt. For første gang så han forvirret ud. Jeg har prøvet at holde denne familien op i år, Clara. Du prøvede at tie os ned. Du prøvede at lade det, som om alt var grejt. Du har aldrig virkelig været til stede. Aldrig set os. Ingrid så ingenting. Hun satte sig bare på sofaen, akkurat som nogen, som giver op kampen mod tidevandet. Henrik stille gik til køkkenet. Lyden af springen, som blev åbnet, overdæmpede resten af diskussionen. Erik gik mod trappen, men Clara gik op 2 trin og hævede hånden. Ikke gå op, sagde hun. Vi har set nok. Han stoppede. Han så på hende, så på huset. Stuen, malerierne på væggen, familiefotografiet fra stranden 6 somre siden. Det var en tyngde i øjnene hans, men Clara ville ikke tolke den. Jeg kommer tilbage for at hente mine ting. Gør det, når ingen er her, svarede Clara. Så gik han ud. Ingen dørslag. Ingen sidste gæst. Bare lyden af nøglen, som blev drevet udenfra. Ingrid rejste sig langsomt og gik til soverummet. Clara stod der, stille på trappen som en vogt foran et slot i ruiner. Henrik kom tilbage, holdende et glas vand og gav det til hende. Det bliver bedre, hviskede han. Hun ristede på hovedet, nægtende. Det bliver ikke bedre. Det bliver noget andet. Klokken viste 18:43. Natten faldt som et tungt tæppe over huset. Den dagen følte Clara noget ind i sig brække. En type kærlighed, som ikke kan syes sammen igen. Hun vidste, at ingenting ville være det samme. Hverken søndager, ferier eller bursdager. Hver fremtidig minde ville have en før og etter den ettermiddagen. I soverummet gråd Ingrid i stilhed. Clara hørte det. Hun ville gå dit. Men klarede det ikke. Dybt inde troede hun, at ingen burde måtte trøste en mor, som sørger over slutten på et kærlighedsforhold. Telefonen ringte senere, og ingen svarede. Huset stod i sorg, selv uden begravelser. Det eneste Clara kunne gøre, var at love sig selv, at hun aldrig ville blive som dem. Aldrig som ham. Men løfter gjort i smerte har en rar måde at plage os på.